Og jeg skal faktisk sige, en pædagog. Han er død, men nu er han stået op fra graven. Det skal du søge, ja. Der er måske en eller anden idiot på et fuldstændigt. Prøv at vente. Hvad laver du her? Er du klar over Robert? Den døde sjæl er her. Nej, det er jo sandt om. Han var på det do derovre, men nu er han død færdig nu. Nå, synes jeg ikke. Kender du Martha? Ja, han, ja, han har lige boet derovre her for en uge siden. Der boede han derovre. Over i det hus derovre. Ja, fyldt ord, ja. Ja, Martha. Ja, det er godt. Men ved du hvad, stedet var? Hvad skete der? Hun lidt en tur herinde. Og så... BANG! Lusen skulle hjælpe du. Nå? Jeg har råd at ses til dag. Hvorfor? Du har vel lidt tændt at blive her, vel? Jo, det har jeg faktisk. Er du klar over, det er farligt, det her, hva'? Ja. Der er et andre her end dig, vel? Jo, det er så. Der er en længere der, som jeg tror er død. For jeg har ikke hørt hende fra ham nu på dage. Hvad er det for en lyd? Du har bare som vel, jeg råder til det. Robert kommer, han er på vej! Hva? Kom der! Den anden der. Hold da kæft, kan det være mærkeligt. Hvorfor? Jeg synes bare, det er mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad der sker for ham. Hvad sagde han til dig? Han sagde, at... han sagde et eller andet med, at jeg skulle gå hjem i dag. Hvad skal du? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Robert! Er det på grund af Robert? Ja, det er Robert. Jeg hørte en mærkelig lyde. Kom. Skal du se? Nej, så tager lige en slagpæn først. Tag lige en slagpæn først. Hvad? Vi snakker lige om tingene først. Okay. Hvad har sket? Herovre. Ja? Der var en, der var død. Der var jeg kommet løbende. Ligger det lige? Om bag ved bålet. Jeg tror, det er hendes Martha. Så... Sagde ham der ikke noget med Martha? Jo faktisk. Vi skal over og kigge på, hvem det er. Lad os dele os. Ja. Jeg går den vej. Du går den vej. Ja. Vi ses der med jer så. Ja. Hej. Hvad laver du her, mand? Hvad? Er du klar over, at Robert, han spørger her? Nej. Vent lige et øjeblik. Var det din ven, der var her? Ja. Hvorfor er I her, hva'? Hvad er det? Hvem indgik ind? Hør her, hvis man tog mig ind i den her stov, så tog man mad ud igen. Sig mig... Hvor er den hjælper? Hvorfor er den væk fra en anden mand? Vi skal mødes ikke, vi skal jo. Men vi får den ikke. Sig mig. Det kan være, at du har brug for et sted for at overnatte eller sove. Ja. Det er her. Vi sover. Kom her. Nej! Han død. Fuck.
Yes. Jeg overlever.